Så det er mit køkken. Det var ikke meningen, at jeg skulle optage videoen om. Gå lidt rundt. Her er forstuen. Det er min lille stue. Og her har vi soveværelser. Det er ting, der skal pakkes ned. Og det skal pakkes ned. Her er dobbeltsengen. Der sover jeg i hjørnet. Og her er en gæsteseng. Og her har vi en lille seng. God aften og velkommen til Olsens køkken. I dag skal vi se, hvordan en egentlig gammel mand han laver aftensmad. Først tager man en gryde, skildpadde eller bønner. Eller jeg tror, jeg tager den der. Så det skal varmes i ovnen, så tænder man for ovnen. Det går ikke at putte den plastikskål ind i ovnen, så det er en god idé at bruge en metalskål. Åbner vi lige dåsen. Vi havde et teknisk uheld, så det her det bliver i 2 dele. Så skal jeg åbne dåsen her. Det er lidt svært med en hånd. Jeg har kameraet i det anden hånd der. Vi stiller lige kameraet der. Inden jeg åbner dåsen her. Nok den her. Nu tager man en kniv og banker den forsigtigt ned. Kanten her. Sådan der. Vipper op over det hele der. Og lidt skærer fingrene. Så lægger det ud. Så hælder man det hernede i. Sådan der. Loren skildpadde putter man i ovn. Så er aftensmaden færdig. Okay, Henrik, action, John, pisse stiv. Ja, pisse stiv. Og vi kører en taxa. Ja, pisse stiv. Husk pengene. Kom så med de fucking penge på. John, pisse stiv. Bakken. John, kom på TV. Ja, pisse stiv. Ja, klappen på bakken. Og fise, man, fuck you. Fise! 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 Så halleluja! Ja, jeg er på bakken stadigvæk. Og action! Klokken over 10. Jeg må simpelthen tænde noget lys. Jeg har lige gået i gang med at se en film. Men min økonomi kan snart ikke blive værre. Pizza burger på kredit. Ja, min økonomi kan ikke blive værre. Jeg er gammel og færdig. Kære Geks, kredit. Så går det nok det hele. Og skål Geks. Ved du, den her video er ikke til Geks. Ja. Velkommen til Monko TV. Jeg er simpelthen kommet ned til Geks. Han var ikke meget for det, men jeg fik simpelthen lov til at slå teltet op ned i hans have. Jeg siger til Geks, at jeg tænkte mig måske købe et hus. Der var et hus til 500.000 til salg. Jeg kunne låne 450.000. Det går helvedes til. Så har jeg sådan en seng, jeg kan spise. Det har været en lang stresset dag. Tak Geks. Øl. Men jeg drikker ikke øl. Tak for det. Ja. Jeg drikker ikke alkohol lige nu. Det vil jeg gøre, når mit liv er som det er. Jeg kan sætte mad foran min dør. Jeg drikker ikke alkohol. Jeg kan sætte mad foran min dør. Goddag. Jeg er socialdemokrat. Jeg er også politiker. Jeg vil gerne advare alle jer børn og unge mod den her gale mand. Den er jo gal oven i hovedet. Politik. Hvordan vi skal bruge vores penge. En gang sludder. Så er der en, der skriver her, han kalder sig bare den hjemløse.
Hej John, jeg ser, du har et telt i din stue. Jeg har ikke nogen bolig, kan jeg flytte ind hos dig? Nej, jeg har ikke lyst til at have hjemløse boende i min lejlighed. Så ikke alle spørgsmål, jeg kan se her, der kommer, jeg har lyst til at svare på. Det er tirsdag den 2. marts. Vi har sådan en kinesisk dræbervirus, coronavirus, på vej til at inficere hele Europa. 12 pakker store toiletpapir. Men jeg har købt 6 pakker. Jeg har købt 2 pakker kødrulle. Jeg har købt 6 pakker lomeletter her. Jeg har brugt nogle af mine sidste kontanter i går til at købe nye cykelslanger. Men jeg har købt 6 pakker sæk. Jeg har købt for en 600 kroner. Det er til mit coronalager. Nu er der 2 mere smittede i dag. Der er 6 smittede i Danmark. Og der er 200 smittede i Tyskland. Jeg har købt sådan en pakke papirblad. Jeg har også købt en pose kartofler. Men det er mit coronalager her. Del 21-22. I min videoserie forbereder mig på coronavirusudbrud. Jeg er ikke færdig med at købe nu. Det er online, de 2 nu. Men jeg tror bare, jeg vil afsted igen, inden jeg fortryder. Jeg vil have sådan 6 pakker mere. Og så tror jeg køber 4 mere. 4 mere lomeletter og 2 kødrulle hver til 15. Yes, lad os se. Fuldkommen tomt. Alle kød er tømt. Tom. Hele lortet er tomt. Det er ikke sådan en specielt god stemning, så vil du prøve lige gøre det lidt diskret. Jeg har som sagt også coronavirus. Jeg tror vi lister ud her. Jeg bliver genkendt som YouTuber. Lad os lige trille ud igen her. Vi lister lige ud, inden der er ikke sådan overdrevet god stemme. Jeg venter lige på, at der kommer nogen her. Som der er nogen, der har lagt mærke til, så er jeg meget overvægtig. Så kan jeg huske, at jeg sad på en bænk ude ved Dyrehaven og cyklede turen, så man mærkede 2 for 2. Ens krop er blevet som bly, og det nemmeste gør ondt i bagdelen, når man sidder med, fordi ens smidt på ens overkrop. Den er så høj, så sagde nej, nu må jeg simpelthen tage mig. 131. Du skal hygge dig med at tælle dig. Ja, det er også derfor, jeg er ude at gå nu, men jeg skal ud at gå. Det er også noget med kosten. Det hele skal lægges om ens kost, og man skal til at lave salat der. Ja, men god tur. Ja, det var John Olsen, Monco TV. Jeg tror lige, vi lister sådan diskret videre her. Det var reporter John Olsen, Monco TV. Lad os lige komme et par minutter frem. Mål 110 kilo. Der står 95,2. Stadig meget overvægtigt. Velkommen til Monco TV. Mad er nøglen til vægttab. Rugbrød og leverpostej. Hvis man spiser 10 skiver rugbrød hver dag. Og så skyller det ned med cola med masser af sukker i. It's my birthday today. 57 years. Saturday. My birthday wish was to pay my rent apartment, my bills to my credit cards. I can still end up homeless because my body weight had gone up. My body weight is getting up and up and up and up every month. But I buy a lot of cola, so I'm only sleeping 6 hours. So I'm not going to celebrate anything. I will just live my life like I used to do the last few years. Hello, welcome back. I just made 5 videos in my language Danish. I put windows in my tent bag for breathing. To take a plastic bag on top of your head can be very dangerous. I need more cola, that was not enough. You could smoking cigarettes, could drinking beer. This is how it looks from the inside. You can look out the windows. So you can have the whole share in your bag here. You have 2 bags.
then you can get a little shelter, smoking cigarettes or drinking beers or water. It will cover the wing and rain a lot.